Ja, det er Michael. Nu skal vi lige have de andres billeder af deres kanaler væk, så vi ikke kan genere dem. Nå, der har jo været gældstemarked, eller der er gældstemarked i denne weekend. Og hvad har jeg fundet? Den der bøsning, den kan vi ikke lige flytte, fordi den er også fundet på gældstemarked, men den ligger lige oven på det her. Den er ved at blive irret, den der hornindføring. Jeg har fundet den her. Jeg har fundet to sikringer, og det her det er sikringsholdere. Men man kan svagt se sikringstråd på den. Rester af tråd for sikringerne. Forsikringen. Det er sådan nogle... jeg vil ikke sige, det er porcelænsæg. Men det er noget, der ligner det. Men kvadratet, der dømme efter. Det her kvadrat, der er på. Der tror jeg rent faktisk ikke, at... der tror jeg, det er før 1920'erne. Eller sådan noget. Fordi man bruger slet ikke så tynde kvadrater i luftledninger. Det er meget tidligt, man gjorde det. Så er der selvfølgelig den transformerbøsning der. Lidt pudsig en, ikke? Så er der dem her. Hvad er det her? Jo. Når I har et transformertårn, så sidder de her på muren, ind i muren. Så har man sådan nogle, ikke? Og så har man selvfølgelig dem her. Så har man igen den her. Hvordan får jeg så fat i de her isolatorer? Lige netop den her sending isolator her har jeg ikke manifesteret. Fordi at det er ikke givet. Dem tager jeg som et biprodukt. Dem tager jeg ud af de andre manifestationer. Men hvordan går man efter isolatorer, når man skal have dem? Jeg mener, der er en anden video, hvor jeg har vist jer værktøjerne til det. Den synes jeg, I skal se. Jeg der følger med for det. Hvordan man får isolator. Men grundlæggende set, så afhænger det meget af det land, man bor i. Hvordan man jager isolator. Der er ikke nogen gylden regel for det. Men en god ting, det er at have de basic, basis håndværket på plads. Med at pille dem af og sådan noget. En anden ting. Det er 10 gode måder at finde isolator på. 1. Gå på loppemarkedet. 2. Gå ud og se, om der er nogen, der har spørger folk rundt omkring på salgs- og købsgrupper, om de har nogen. 3. Søg inde på Facebook Marketplace. 4. Søg på DBA. Og 5. Femmeren, den er egentlig specielt rettet mod hætteindføringer. Femmeren, der skal du simpelthen... der begynder man at bevæge sig over et felt, hvor man ikke begynder ikke, hvor det begynder at sidde fast med hornindføringer. Så 5, det er selvfølgelig at være klar til at gøre noget uventet for at få fat i de her hornindføringer. 6, det er manifestation, de sidste 5 trin, det er manifestation. 6, se for jer, som om I allerede har de her isolatorer. Det skal I se for jer. 7, lære at begrænse søgning og ønsker og sådan noget på isolator. For jo mere I ønsker en isolator, jo mere ønsker I af dem. Jo mere det laver mere ønske. Ønsker manifesterer ønsker, hvis det ikke bliver manifesteret rigtigt. Eller hvordan skal man sige det? 8. Lære at manifestere. Altså jeg siger ikke, at I skal lære det helt vildt udenad, men der er jo nogle basic skills, man skal kunne inden for manifestation, hvis man skal til at have fat i hornindføringer. Hornindføringer som det her, den her LK-dåse, ikke? Så kræver det altså nogle basic skills. Og 9. Når man skal til at have fat i hornindføringer, så kan man nemlig begynde at kigge sig om der er andre ting, man ønsker sig end hornindføringer. Og det er jo så den sidste del af det. Og så 10'eren. Jürgen Sandewitt-feltet. Det har vi snakket om på de andre videoer. Det er sådan set lige de der 10 forskellige trin i at få fat i isolator. Så nu begynder det der i'er. Det var godt. Det er sådan set de 10 ting, jeg vil sige, at der er 10 bud, man skal kunne, når man skal have fat i isolator.
Det er jo sådan, jeg startede med at manifestere med isolator og hornindføring, og så har jeg så opdaget, at det kan bruges andre steder. Men det er sådan, det gørs. Så man er nødt til, når man skal i isolator, så er man nødt til et eller andet sted at have noget manifestationsteknik indover. Fordi at det vil gøre det meget nemmere, og det kan gøre det hurtigere at få fat i isolator. Jeg tror dem, ham der sidder over i USA og ser mest af mine videoer, han vil også kunne få flest isolatorer og hornindføringer. Jeg tror nemlig, han er kørt fast med hornindføringer. Jeg tror faktisk rimelig meget, de to, jeg følger mig, der er gode venner med faktisk, de er kørt fast med deres hornindføringer. Fordi de ikke har de her skills. Hornindføringer er meget, meget svære at få fat i, men jeg skal aldrig sige aldrig. Men uden manifestation, der kan det blive rigtig, rigtig svært. Så. Jeg siger ikke, at man skal kaste sig ud i det spirituelle, eller være overtroisk eller noget. Jeg siger bare, at man skal måske være lidt mere åben, når man skal have fat i hornindføringer. For de er rigtig hårde at få fat i. Åh, nu begynder det der ire. Derinde. Ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige om det. End de her fire isolatorer. Jeg tænker, at det bliver en meget kort video i dag, fordi jeg tænker, at den skal undertekstes, så dem, der jagter isolatorer, de også kan se den. Hej hej.